på mange måder, jeg har altid følt mig som en kujon, fordi jeg har altid været bange. Men jeg har haft hele tiden en beslutning, at hvis jeg blev taget til fange, jeg ville skydes. Jeg ville ikke halshugget. Det kan lyde lidt mærkeligt for nogle af jer. Det kan være lige meget, men når man ser, hvordan folk bliver halshugget, folk bliver spændt til et træstamme og skåret arme i benene, og kvinderne bliver skåret deres bryster, og mændene bliver skåret deres tisse. Man hænger et barn levende på et træstamme og øver sig med at kaste med kniven. Det er i hvert fald det noget, det sætter sig meget dybt heroppe, og det har præget mig gennem mange år. Og det har også påvirket mig, og det har taget mange år at vende mig til at være uvæbnet. For mig er skydevåben har været ligesom en del af mig, jeg altid. Men jeg kan huske dengang, min hund var der, blev dræbt. Jeg følte ligesom, at der havde dræbt halvdelen af mig. Og så de kom tættere og mere angreb, og til sidst, vi havde ikke penge nok. Vi havde ikke ammunition nok. Vi havde ikke våben nok. Vi havde ikke mandskab nok. Og så en dag kommer min søster og sagde, Hernan, vi skal rejse og ikke komme tilbage. Og jeg gik til min far, og jeg blev stigtosset på min far. Jeg kunne have dræbt ham. Fordi i min verden, man giver ikke op. Jeg blev uvenner med min far i over 8,5 år. Jeg snakkede med ham til hverdagen, men jeg kunne ikke tilgive ham. Han havde givet op. Og så først en gang, da jeg havde været ude og sejle og kom tilbage, og så han sagde, herne, skal vi tage os to i en øl? Det var en eftermiddag. Det var ligesom det smelte isen. Fordi jeg savnede min far. Min far har været en del af mig. Da min far kom med spillet, det var mig, der kom med skiftet tøj. Han manglede, jeg bestakke betjentene og give dem avocado, appelsiner, mango eller hvad jeg kunne finde på, så de gav mig lov til at besøge min far i den lille fængselshold. Og det betyder noget meget. Og jeg kom altid med en hest, og min far skulle løslade. Du ser, i LN, folk i dag, det vil have, de vil ikke have en million kroner, de vil have milliarder. I kender fredsaftalen fra 2017, fra folk har skrevet under i London, i City of London, I kender systemet lige, City of London. De har 8,4 milliarder dollars i deres formue, fakt. Men kolumbianerne, vi har altid bekriget hinanden med uformindske styrke. Og derfor i dag, I husker en regeringsleder her i Danmark, der hedder Anders Fogh Rasmussen. Han fik Colombia med som global partner, inviteret Colombia, fordi i Colombia konflikten har bygget den, og man har bygget mange kampserfaring på begge sider. Og en konference for eksempel i Colombia fra alle ledere i Latinamerika, man stiller op med sikkerhedsstyrker, kamptropper, de bedste slags. Det tæller med forskellige grupper, det tæller forskellige sprog. 10 europæiske sprog og 4 indianske sprog, således at man kommunikerer med alle. Så du kan se, de gutter her, det er ikke folk, der er ude på show. Det er folk, der er vant til at slås. Kvinderne i Colombia har spillet altid en vigtig rolle. Jeg kan huske i 1957, da jeg var 12 år, min mor sagde, vi skal have kvindevalgrettighed, stemmeret. Fordi kvinderne har ikke stemmeret. Det blev vedtaget. Og så det blev begyndt at nævne kvindelige dommer, kvindelige politibetjente, kvindelige soldater. Og du ser i dag kvinder i Colombia, som er
kaptajn, eller hvad hedder, fragat i skib, som leder, der er officer i flyvebåden. Jeg har en kusine, der er nu pensionær. Martha har været eskadrille chef på kamphelikopter. Du ser soldaterne i dag, kvindelige soldater i artilleri. Det er alle vejene. NASA og Colombia har haft mange, man kan sige, års samarbejde. Og så det har betydet, at mange colombianer er kommet til USA eller omvendt. Og så mange colombianer spiller en vigtig rolle blandt andet i NASA. USA vedtog en lov for mange år siden, at kun amerikanere med amerikanske statsborgerskab, selvom der er indvandring fra andre lande, skulle have amerikanske statsborgerskab for at komme i rummet. Vi kunne invitere andre fra andre lande, men hvis man blev sendt som amerikansk astronaut, det skulle have statsborgerskab. Så det betyder, at 6 kolumbianer har fået statsborgerskab for at komme op. Den mand her, han tilhører en familie, som hans fader blev vicepræsident, han blev præsident, han var forsvarsminister, og tilhører noget af den familie, min far snakkede med. Han her blev student, kom på officerskolen, han blev subværnet officer, sejlede og slås med partisaner, mafia og alt muligt ting. Så han forlod militær, tog til USA, tog sig ind i en eller anden uddannelse, kom tilbage til Colombia, arbejdede i hovedstaden en kort periode som embedsmand, og så tog til Oxford og tog sig en videre uddannelse i Oxford i England. Og i Oxford, han kom i en gruppe, hvor der var en mand, der blev premierminister, han hedder Tony Blair. Men han blev minister for udenrigshandel, og så senere han blev forsvarsminister. Han blev det mest ihærdige og kendt forsvarsminister, fordi lige meget hvor det var ganghandlinger, så han kom lige der. Og han kunne snakke med folk, fordi han selv var ude i kampen utallige gange. Så det endte med, at efter Uribe forlod en bede, så han stille op og vandt præsidentvalget. Og han havde et mål at forhandle fred. De andre har mislykket alle de fredsforhandlinger. Han vil forhandle fred. Gud skal lov, så det kom en gruppe i EU-lande. Hvor blandt andet dem var, det var 13 lande. Det er en gruppe inden for EU plus Schweiz. Men på en eller anden tidspunkt mislykkes de forhandlinger, så det kom i Norge. Og Norge havde forhandlet med palæstinenser og israelerne, det man kalder Oslo-aftalen. Og så nordmændene sagde, vi har en flok i udenrigsministeriet, der taler flydende spansk, og er ekspert i forhandlinger i konflikten. Og så det startede, så det, man snakkede med Kubas regering og Colombia, og så Colombia sagde ja, så Colombia stillede krav, at det skulle være 2 nationer, det sendte nogle topdiplomater, som var hele tiden garant at sidde ved forhandlingsbordet. Husker I Hugo Chávez fra Venezuela? Ja. Hugo Chávez sagde ja, de la repræsenterer FARC. Og så kom forhandlinger, de forhandlede i 5-6 år, og blev meget detaljeret aftale. Men meget som er grusom, fordi FARC er skrevet under, at de har ikke kamphandlinger, men decideret henrette over 22.000 colombianer. En fredsaftale er kun et stykke papir, du skriver om, at du vil opføre pænt, men det betyder ikke, at du vil ændre dine holdninger. Du vil ændre din tankegang. Så i Colombia, mange af dem, der bliver dræbt i det, er folk, der bliver kidnappet, møder den ene, eller en der fra en partisanbevægelse, eller en fra en narkomafian, eller et eller andet, og så de dræber hinanden. Fordi det har jo haven, det forbliver i hjertet. Forbliver i tankegang. Colombia er med i NATO, men Colombia er ikke kamptropper i NATO, der er ikke fuldgyldig medlem, fordi Colombia kan aldrig blive medlem af NATO, fordi når du ser NATOs charter, eller vedtægter, så Colombia er ud for det område, men Colombia er blevet militær global partner i NATO. Og det betyder, at colombianerne, de har logistik, de kommer med
sygeplejersker, læger, de transporterer mad og trækker og flører dyde og så væk til behandling eller begravelse og så videre. Og så kolumbianer deltager blandt andet i Ukraine, ikke med at sende våben og munition, fordi det gør Colombia ikke, det står i grundloven, men de sender lige for tiden, de har 11, Konstantin Gruppe 11, minerydningsstruktur i Slovakiet, og træner Ukraine i hold efter den anden afrydde miner. Det er også vigtigt på en anden måde. Og så her OECD, der har været en langsommelig proces, fordi for at godkende, at der er 23 forskellige grupper i lovgivningen, det skal godkendes af OECD, før man træder ind. Colombia er også med Stillehavsalliancen. De bevæger sig jo samhandel mellem lande i Mellem- og Sydamerika, bliver store og store, og bevæger sig konstant, og det kommer andre lande med. Kan I se en satellit, den nummer 2, der blev sendt her for en lille måned siden fra Colombia. En firma i Jylland, der hedder Gorma Space, har lavet militær satellit til Colombia. Og uddannet så, da Santos var præsident, man oprettede inde på en militærbase, hvor uddannet flyofficerer og piloterne. Så man har lavet en skole for at uddanne folk til rumfart og rumproduktion og rumudvikling. Her er en del af vores fortid. Det betyder enormt meget. San Agustín, det findes i Colombia mest af dem. Og i de her findes ca. 700-800 stykker i Norge i København. Calacá. Calacá er den indianer, som har været i nok langt de fleste kolumbianernes mund. Der er som jeg slags ligesom en Niels Bohr her, eller meget kendt. Og folk er gjerne. Calacá var en indianer, som gjerne virke bankede spanierne godt og grundigt. Det kunne ikke. Det var ligesom Geronimo i USA eller andre. Du ser statue Calacá. Og så Calacá, han var ekspert i at kaste med en lance. Og så det betyder ca. 1960, eller sidste 50'erne, Colombia ville oprette en speciel styrke, når det minder om Jacobs herhjemme. Og min storebror var en af de udvalgte, fordi han havde de evner fra barndom. Og så den uddannelse, den Jacobset i Colombia hedder lanceros. Og lanceros betyder den, der kaster med en lance. Det er en verdensberømte elitestyrke. Her er Juan Manuel Santos og konen Taran og de to sønner, José Cuancamó, indiana, op i Sierra Nevada. Grundloven siger klart tydeligt, alle etniske grupper har ret til at bevare og blive boende i deres oprindelige område. Og det har ikke været let, fordi man har tvang købe landområder, der har været ejet af andre. Og så er staten, jeg afsætter nogle penge og går ud, pst, farvel, og I får betalt deres penge, og så indianerne flytter ind. Det er deres område. Det er ikke så let, som man kan tro, fordi indtil siger lukket noget andet, hvad folk tænker. Ja. Men her, La Ciudad Perdida, den glemte by, eller tabte by, det er fra indianernes side, det findes utallige mange steder, hvor indianer har boet, og der er også uvejsomme områder. I det område bor 4 indianestammer forskellige, meget store i den nordlige Colombia, tæt ved Karibien, men som samtidig har været præget af partisaner i forskellige slags, i et land og folk, hovedsageligt med en paramilitær, og de hader hinanden, og de skyder på hinanden. Chiribique, det er Guaviare-region og Caquetá i den sydøstlige Colombia. De områder har nogle hulemalerier, som er de der franske, britiske, australske, amerikanske og
finske forskere mener, at nogle af dem er mellem 12-14.000 år, andre 20.000 år gamle. Meget gamle, utrolig meget. Og de områder var besat af partisaner i mange årtier. Og for at hæren og politi og offentlige myndigheder kunne komme, så man gjorde det, at man med kamphelikopter, man fløj soldater og poppede dem i toppen. Og derfra, men så indianerne og partisanerne kravlede op og hanglede dem med nat og dag, alle mulige vegne, men langsomt, det er der, men der er stadigvæk, du kan besøge mange af de steder, men vær opmærksom på, fordi de folk, der går ud på gaden, som i dag er måske byrådsmedlem, i nogle kommuner, samtlige medlemmer af bestyrelsen, er tidligere fag partisaner. Fordi de går og så siger, Kim, Hester, Lenore, du stemmer på mig, hvis du stemmer på andre. Der er mange måder at have magt, og demokrati har mange sider at fortolke. Del Ruiz, ikke der fra min region, hovedstaden i min region, der er vulkan, og den vulkan eksploderer i, jeg mener, det var november 85, hvor det kom lava, og på den ene side, på den anden side, druknede i en landsby, og dræbte 18-20.000 indbyggere. For mig har været en meget lang rejse. Meget lang rejse. Efter jeg vandrede fra Colombia, jeg havde et svært nogle gange at sove. Jeg fik meget tit som info på kamper i nattetimen. Og så mens jeg sov, jeg havde haft på der, at jeg trak tungen ud, bedte tungen og klemte dem, og mens jeg sov, og jeg ville åbne min morgen, og jeg kunne ikke åbne morgenen, og så jeg restede. Og så man kunne se den silhuet, hvor jeg har ligget på sengen. Tanken, at jeg skulle være uvæbnet, har givet mig utryghed. Når jeg gik ud på parkvej og så en patruljevogn, så begyndte jeg at svede. Og så folk sagde, men du er i Danmark, men det er en politimand. Men det er fordi den angst, jeg har haft, har enorme svært at klare. På et tidspunkt lærte jeg Lina kende, og jeg sagde til Lina, Lina, hvis du vil vække mig, når jeg sover, vække mig på afstand. På et tidspunkt, hun kom for tæt at vække mig, så sprang jeg i, fordi jeg havde svært at styre min krop. Ja, og jeg har også givet nogle gange forskrækkelser til nogle arbejdskolleger, eller ven eller familie. Hvorfor gør det sådan? Jeg siger, fordi min krop reagerer på så hårdt, at jeg ved ikke, jeg kunne ikke styre mig. Men en ting er, og jeg vil sige til det, jeg er, at jeg er utrolig glad, at de folk, der har kæmpet i så mange år, i så mange årtier, for at få indført en bedre grundlov i Colombia, til sidst blot til noget. Og der EU sendte en kommission dernede, et tyske jurespecialister. Det havde deres egne tolke. Og så de udgav en rapport ifølge Berlingske, Politiken i København. Og i den rapport, de havde skrevet, at ifølge den tyske juristforbund, den kolumbianske grundlov var cirka 56% var IF, hed dengang, var på vej til at blive ønsket sig. Og det betragter jeg ligesom, det er det. Og det betyder ikke, at tingene blev helt demokratiske eller helt fredelige, fordi, som min far sagde, det er en tankegang, det skal ændres langsomt. Der er meget had og hævn. I husker herfra efter 2. verdenskrig, og den dag i dag kan være nogen, det stadigvæk
bærende eller så de mener fra dengang. Det tingene ikke bare let. Og min far sagde, i det frisk aftale er kun et stykke papir. Det vanskelige er den omvæltende her og her. Og jeg ville sige, hvis jeg har nogle spørgsmål, kom med dem. Ellers jeg ville sige, tusind tak for at I kom. Hvad ville det, Hans? Hvordan havnede du så i Danmark? Ja, jeg var sygmand. Ja. Og sådan sygmand, jeg startede som dækstrang, jeg blev jungmand, og jeg blev landmatros, jeg blev matros, og har været fungerende bosman. Vi havde på et tidspunkt sejlet fra Rotterdam til Vestafrika, frem og tilbage. Og så i rederiets kontor derude i Holland, det var en dansk pige, som vi snakkede sammen, og vi gik i byen og spiste på et restaurant, og så senere vi blev kæreste, så er jeg havnet i Danmark. Så jeg blev far til Kenneth, min ældste søn. Men det gik ikke, og så jeg blev skilt, og så jeg har lovet mig højt og heldigt, aldrig vil blive gift. Så kom ind en god kollega, Lina, og fik mig på andre tanker. Og Lina kan bekræfte, de første 14 måneder, jeg ville ikke flytte sammen, jeg var bange for en ny nederlag. Ja. Men Lina havde den rå i sinet, og så når jeg var helt nede i kælder, hun lyttede til mig. Hun kom aldrig med det. Nogen belærende eller nogen bebejdende eller noget, hun lyttede til mig. Og så jeg langsomt, ligesom med den damp, begyndte langsomt. Men det er ikke noget, at du... Nogen siger, ja, men du bor i Danmark, det skal du ikke spekulere. Men for helvede, du kan ikke bare slette herfra. Det, jeg ved ikke, det kan godt være, at nogen andre har det bedre, men for mig har det været sådan. Jeg har pinet mig. Og videre, jeg kan ikke komme tilbage til min fødeby, fordi det er mig. Jeg var der. Jeg blev født. Jeg oplevede alle de ting der. Men hvorfor kunne jeg ikke komme? Men der var kun to af min familie, der var mine storebror og mig. Det fik besked, hvis I kommer på stedet. Og så familien siger, du kommer ikke. Så man makker ret. Jeg vil sige tusind tak for, at I vil lytte. Ja. Ja, jeg vil også sige mange tak, fordi du holdt det der foredrag. Det var meget troende, og du har delt et stykke liv med os. Og jeg siger mange tak for det. Tusind tak.